det gode ved at arbejde her er, at der er så meget faglig stolthed, kærlighed, engagement. Vi brænder alle sammen sygt meget for det, vi laver. Forholdene er bare i orden, man får sin løn til tiden, der er overenskomst. Kærlighed. Feriepenge. Engagement. Rent tøj på hylderne. Jeg har snart været 6 år. Det gode ved at overarbejde i Compass Group, det er, at de første 2 timer får vi 50%, og de næste timer får vi 100%. I forhold til der, hvor jeg sådan normalt ellers har arbejdet henne, så synes jeg, der er godt styr på det hele. Planen om at blive 6 år mere. Jeg er udlært kok og har arbejdet i restaurant i nogle år. Jeg har ligesom været i gamet med de sene arbejdstider. Jeg er lige blevet far også. Det er plads til, at man kan have familieliv. Så jeg havde brug for nogle dejlige arbejdstider. Og det er min kæreste også rigtig glad for, fordi at han var lidt alene for egen imellem. Jeg fik muligheden i Compass Group for at efteruddanne mig som stressvejleder. Men rent faktisk at arbejde i et firma, som tager ansvar for det og siger, okay, vi vil gerne have medarbejder enten tilbage på arbejdet igen, eller hjælpe dem før, at man går helt ned. Det synes jeg er virkelig stærkt. Selvom vi er altså en kantine, så har vi stadig travlt. Når alle kommer ned, så er det ligesom at være på en restaurant og køre hurtig service. Det er jo sjovt, så det er jo ikke bare sådan et kedeligt kantinejob. Det der sådan adrenalinsus, når man bare lige har altså service, og folk de, hvor er det godt i dag. Og vi er jo toppen af poppen og bestræber os på at gøre vores bedste hver eneste dag. Faglig stolthed er høj. Det er gode kollegaer. Vi gør rigtig meget ud af at bruge de grøntsager, som er i sæson, og udnytte det til fulde. Men det er simpelthen det, at alle bare kommer på arbejde hver dag, og bare yder 120%, og vi sørger for, at alle kommer i mål, om det er ude i opvasken, eller det er herinde, og der er ikke nogen, der bare står og kører sit eget ræs.